3, 2, 1. Klumpen, hvad var det, kom jeg og spise? Lørdagskyllinger hele dagen. Indtil at de bliver trætte af at spise lørdagskyllinger. Det skal de nemlig i dag. Kom og spise lørdagskyllinger, og de skal spise det, indtil de bliver trætte af det. Og lige nu, de skal spise lørdagskyllinger, og så det ene. Hun skal også komme og spise. Ja, lørdagskyllinger, det skal hun spise i dag. Hun skal have lørdagskyllinger lige nu og her. Hun skal have lørdagskyllinger. Lørdagskyllinger, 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 lørdagskyllinger. Goddag, Susanne Jørn. Det er dig, der gik forkert i bil. Og jo, dagen lang, jeg fandme ikke dig mere. Jeg gør, som jeg siger. Du fandme gør det nu su. Og tager om kraftedeme sammen. Lige nu, du tager os sammen. Din dumme Susanne Jørn. Du fandme gør det nu bedre. Og tag dig sammen. Lige nu og her. Så vi kan komme ind og se en rigtig nu fyr.